Hej og 12. december. I dag vil jeg tjekke på, vi skal i hvert fald lave en intro, eller noget. Jeg vil lave på et point, men jeg vil meget gerne skrive noget i chatten. Hvordan man får visninger, tommel op, fordi jeg synes lige, det siger noget. Så laver jeg en intro super fed, så ingen af dem ser den. Jeg synes, det er lidt et problem. Og jeg må undskylde for, at nogle af episoderne ikke er så lange, men det er fordi, vi ikke rigtig kan finde på noget. I dag vil jeg se på, så lige få de vise lidt små ting. For eksempel den her skulle bruge på ud. Det var lidt troll, det jeg fik ikke. Godt. Se hvor mange ting. De værste items. Og sådan der. Jeg tror faktisk godt, du vil se, hvis jeg skulle ind i det. Det er nogle gange det med forvisning. For eksempel. Nu ved jeg ikke, om jeg gider på diamanter. Jeg bruger du skal egentlig bruge 9 stykker materiale for at lave den fulde kompleks af tools. Så ikke jeg mener så ikke hækkesaks og sådan noget, men svære, akkes, økse og vi kan også lige tage hone med, så det er 11 stykker koblet. Du skal også bruge jern til en for eksempel, du kan også skal finde der lut, så du gør sådan her, så får du sådan en der, og det er sådan en saks, det er en lighter, og så kan du begynde at sige, ja, sådan der, så får jeg en anden blok. Nej, det gør man ikke, du kan lægge for eksempel og ikke det skære sådan en skridt. Så der er crafting team. Lut. Så kan vi lave det værste ting. Og du kan så ikke lave rustning ud af sten. Du kan lave rustning ud af læder, jern, guld, diamant og jeg kan også, og brønni skal du så lave ild ud af, det kan du ikke få. Men sådan her, den virker. Du kan så ikke lave noget af sten. Men hvad er det for at vise? Så det andet må bruges pladerne. Det irriterer mig ikke, at der er afbrugsrustning. Så det er super god vej. Der er mange spørger, hvor meget afbrugsrustning er sikkert lige. Så meget rustning behøver jeg ikke med. Jeg skal crafte hver der items. Den første, som man tit bruger, den hakke. Og lige betale. Og måden på, at du gør sådan her hurtigt, eller deler, det er ved at klikke med venstre mus-knap, mens du holder tingene, altså mens du har tingene her. Og væk også sådan der, det er shift. Og jeg skulle vise andre items. Dut. Hvis vi gør sådan der, så får vi en økse. Hvis vi gør sådan her, dut, så får vi et svær. Og kommer også armor. Det er så diamant, magiske armor. Top af det der. Bare lige for et eksempel. Man skal først have træting, og så skal man lave det her ud af træ først. Planks. Nu kan jeg så ikke lige vise det med hænder, fordi for eksempel skov. Stenskov. Jernskov. Fuldkommen det samme princip. Og det samme her. Alt for vist. Dyt, for eksempel, dyt. Okay, nu viser vi dig med rustning. Det gør ikke en julevideo, men jeg tænkte lige, folk vil også gerne se mig. Og sådan der, dyt. Og for at lave en jernblok, det sådan der, dyt.
Så vi ved, så sådan her, det er sådan, at man laver en hjernedør, og så kan du mellem tre. Det er sådan meget nemmere. Og du kan ikke gøre sådan der, og så få en blok. Det kan man med nogle bloks. Så bare ikke jern. Tænk. Måden på planen, dem er, der bruger den hole, der jeg viste før. Og så sætter du bare, graver du bare jord og vand. Det gør sådan, at når du træder på det, så popper det ikke bare op igen. Så bliver det ikke bare udlagt igen. Og du skal sætte lys, hvis det er nede i hulerne, så forsvinder det. Og der er en ting, folk må godt skrive for at forklare, hvorfor det her køerne er forsvandt, selvom der er græs hernede. Rantibær, det er sådan noget andet det her. Der er ikke noget, man du skal lave. For eksempel vandmeloner, der skulle du lave det om til frø, før du kan sætte det. Der kunne du bare gøre sådan der dynge. Så måske også, ej, kartoffel bliver der ikke frø af. Og det gør det heller ikke guldåret, for det er ikke frø. Og du fik en gift kartoffel. Skal jeg lige vise, hvad der sker, når man nogle gange spiser den? Okay, der skete så ikke noget den her gang. Jeg går der byen, og jeg kan se, det er lidt fail der. Det er tænkt, jeg kan holde min tid. Det er mig. Og det er mig og Kristoffers kartoffelfarm. Sådan er ikke så hemmelig mere. Kan man så godt lige sige. Nå, men og måden på at crafte den her, det er simpel tre kiste chestes. Det viser lige med jord, men så godt nok ud. Er det ikke meget dumt? Nå ja, en lille feature, men også skal to forskellige slags træ. Så folk, der ikke vidste før, ved det nu. Og det kan man sagtens. Og det er sådan samme måde, du laver oven, der sætter du bare sten rundt omkring. Og se, du kan ikke tage dem sådan dyt. Hun viser bare lige. Dyt. Sådan der. Så der sådan nogen der. Nå, men det var i hvert fald ikke alt for denne gang, kan jeg sige. Jeg klipper bare noget fra. Og hvis videoen er for lang, så siger jeg lige farvel. Og tak. Ej. Kæft, det er meget flint egentlig. Så har jeg lige en kartoffel og en guffel på. Ej, jeg putter min oven. Er det ikke næsten? Jo. Og det kan du så med kartoffel. Du kan ikke med valmeloner. Eller gulerødder. Eller, og hvis der er nogle ting, I spørger om, så vil jeg meget godt gøre deres, ikke lige kan få fat i mig, så gå ind på Minecraft Wiki. Ikke Wikipedia, Minecraft Wiki hedder det. Det er nok nogen af det samme, men jeg er ikke stensikker på lige hvad det er. Men jeg ved hvad efter Minecraft Wiki, der kan I gå ind og se, hvad man crafter ting. Og jeg skal bare skrive, hvad tingen hedder, for eksempel cobblestone. Så går ind og søger efter det, så finder jeg det. Jeg kan ikke lige gøre sådan der, gå ind på et hjemmeside. Jeg skal anmelde ind i et spil, før jeg kan filme det her lort her. Det er sådan lidt lort, men jeg skal lave et eller andet gør. Jeg kan sagtens filme, selvom fordi jeg er inde i et spil. Det var vel alt for denne gang. Vi ses, og der kommer mange flere bedre, meget, meget fede videoer senere her. Husk at se med jer, subscribe og er det pisse der. Og husk nu, dem der ser det, jeg kan se, at der er nogen, der subscriber mig. Jeg er ikke helt egentlig hvem det er, og der er en eller anden beskrev det hele tiden, men vi ses, og farvel, og grund til, at vi ikke har gjort en masse ting, det er fordi, lige nu er vi på begynderstadiet, vi vil gerne have flere subscribes, før vi gider gå noget ud af det her, resten for alvor, ikke fordi vi ikke prøver at gå noget ud af det nu, men altså, før vi begynder at rigtig arbejde med det. Benjamin har så lavet en Blender-video, det er så starten på vores karriere, kan vi så godt sige. Husk at blive venner og stå. Altså, nu kan jeg så ikke lige huske, hvad den hedder på. Dumt nok, så kan jeg ikke huske, hvad den hedder på YouTube. Men hvis jeg ser en Blender-video, der lader en, der hedder Benjamin 1313. Husk at subscribe til mig og ham. Vi ses, og jeg sender IP'en ned i beskrivelsen. Og husk nu at se med, og jeg er alene i dag, og ja, så er jeg ikke mere at sige til det. Ud af Benjamin ikke har lavet sådan en statue færdig, som stadig ligner lidt noget andet. Husk at se de gamle videoer, hvis I kan se dem. Det er meget vigtigt, det er ved juleklænden der. Vi ses for Gracious Bedres juleklænder. Hej hej. Farvel fra den 13. december. Og nu slutter vi. Hej hej, see you next time.